Nå, en lille hurtig guide i at læse en logtekst. Jeg har åbnet loggen her. Og så bladrer vi simpelthen bare stille og roligt dernede af. Her der kan du også altid se, hvilken opdateringer du har til spillet. Hvis vi læser lidt hernede af. Så kommer der hardware profil og dernede af. Så kommer der Farming Simulator 15 version 1.4.1.0, og så kan man altid se der, hvad for en version man kører med, og du har den nyeste opdatering. Så det er fint. Så står der, hvor modsene ligger. Det ved vi jo alle sammen, de ligger i modsmappen. Og så bladrer vi stille og roligt hernede af. Ups, så den første jeg falder over, det er en error. Unsupported mod description version in Bobcat. Det er simpelthen moddisken, der har en forkert version. Jeg kan egentlig lynhurtigt, hvis jeg lige åbner et mod her. For det kan jeg. Jeg kan bare ikke åbne de gule mapper, der ligger herinde i. Altså, jeg kan ikke lave noget om i modsene. Nu var det da også et rigtigt, jeg fik fat i her, kan jeg sige. Så skal jeg lige finde en moddisk der. Den højre klikker jeg på og åbner den i Notepad++. Og Notepad++ kan hentes gratis på nettet. Den koster intet. Så heroppe i starten af mod description. Der står mod disk version. Den skal hedde 20. Og det er sådan set det eneste man skal. Og så tryk. Ja, nu kan man nok ikke se det her, men op i filer, og så tryk gem. Nu har jeg ikke ændret noget, så det kan jeg ikke. Og så lukker man sit mod, og så gør man sådan der, og så det hele det bliver markeret. Nu går det stærkt. En gang til. Højre klikker. Send til. Zip komprimeret mappe. Og den zip-mappe, den vil altid hedde det, hvor man har stået, da man har markeret det hele. Nu hedder min man, men det hed den, jeg åbnede, ikke? Den hed jo man TGS HKL. Så der tager jeg simpelthen den, jeg åbnede, og omdøb, og så kopierer jeg navnet, og omdøb, og sæt ind. Man kan også bare skrive det over. Fordi hvis man har haft åbnet moddet inde i gamet, eller købt det inde i gamet, så er man nødt til at sørge for, at det hedder det samme igen, inden man lægger det ind i modsmappen. For ellers så skal man hen og købe det igen, og så har man lige pludselig 2 versioner af det samme mod. Og det er ikke ret heldigt at have det. Nu lukkede jeg den igen. Sådan. Det var det. Det var lige en sidevej. Men du gør det simpelthen error. Og det er mod description, der skal have version 20. Og det er i Bobcatten. I din Bobcat T. Hvad står der? 18021 her. Nå, vi går lidt videre. Så kommer vi til de der warning missing LTN for button ADD1 in class serien 3800 track VCV2. Og jeg ser, der er flere missing buttons til forskellige. Der er add it og remove it og enter drive direction. Det er de forklaringer, der bliver vist oppe i ens tekst, eller i F1-menuen inde i gamet, hvad de forskellige taster er til. Og det er noget, man rigtig, rigtig nemt kan ændre selv. Har jeg nogle andre, der er åbnet? Ja, jeg har sgu min Fend. Den er sgu nok nemmere. Så skal jeg lige hurtigt vise det. Og så lægger jeg lige et link til en guide til dig også. Det er inde i mod description også. Så der åbner vi mod description i Notepad++ igen. Det den mangler, det er nogle forklaringer i alt det der står.
skal jeg lige. Imellem det her L10N, kan du se, der står L10N og L10N, så står der nogle forklaringer her. Så står der, at den mangler fra et eller andet. Så går man ned i input-binding og finder, hvis nu det var min weight, der manglede til, så kan jeg kan også lige tage din log der. Det var til ADD1. Hvis nu jeg havde noget, der hed ADD1 hernede i input bindings. Nu ved jeg ikke lige, hvad det er, men det kan man jo finde ud af ved at gå ind i gamet og finde ud af, hvad den der ADD1 den er. Eller hvis man nu siger den der med flyt eller remove it, den kan man jo også gå ind og finde. Det man så gør, det er, at man går herop i tekst, så gør man simpelthen det, man får kopiere en af de her, og sætter den ind igen. Det man så skal, det er, at man tager den, man manglede forklaring til, og kopierer det blå hernede på den, du manglede, og sætter op. Ej, ved du hvad? Jo, og så sætter du den op i den her op. Og så skriver du herhen i tysk og engelsk, og det kan du bare gøre på dansk. Og du kan sådan set nøjes med at ændre den engelske, og så kan du bare skrive 1 eller 2 i tysk, fordi du kører engelsk version Farming Simulator, så den vil læse den her over. Så der kan du bare ændre den til hvad du vil. Hvis nu det er den der hed remove, så kan man bare skrive fjern 1 for eksempel, ikke også? Og så skal den her ud selvfølgelig hedde den der remove it. Og den remove it, den vil jo så have stået hernede også. Det har jeg så ikke noget, der hedder. Men jeg skal nok lægge et link til den guide, jeg har lavet op til dig. Og den er lidt mere udførlig måske, end den her, den er. Nu sletter jeg lige det, jeg har lavet. Det er så ikke, der sker noget med min. Nå, videre. Vi bladrer lidt videre i din log. Altså, nu går det da helt godt. Jeg har den stadigvæk liggende. Jeg har heldigvis kaldt den Peters log, så vidste jeg, hvad jeg skulle give. Men det er i hvert fald de samme, de der missing. Og så er der her igen en, og den, der kan du så se missing LTN for button rotation Canon. En Optima. Nu ved jeg så ikke lige, hvad den er. Den Optima 1036. V12 Final Soil Mod. Det er et eller andet, der er lavet til Soil Mod i hvert fald. Og det er jo et eller andet, der gør, at du kan rotere kanonen eller et eller andet. Jeg kunne tænke mig til, det måske er en vandingsanlæg, hvis jeg lige tænker mig lidt om. Så er det til det. Men det kan man jo sådan, som regel se ud for, hvad det er, man mangler knap eller forklaring på. Finde ud af, hvad man vil kalde det op i forklaringen, når man så skal skrive det ind der i den, mellem de to ender der. Vi går lidt videre. Ja, der er masser af missing igen, ikke? Det er landmanden L120, ja. Der vil jeg så nok bruge dig til at tage 180, og den er noget bedre, eller noget bedre skovl og sådan noget. Det bestemmer du selv. Den ligger på modhot.us. Den vil jeg nok bruge i stedet for. Men det bestemmer du selv. Helt selv. Fordi der er godt nok mange, der mangler, ikke? Altså. For entry, front, entry, back, entry. Og der er jo bare, ikke? Altså. Det er satme godt nok meget, den mangler. Og det er det hele dernede af blink, og jeg ved ikke hvad. Og alt det der sker, jeg sige det, men han er lidt en gris med det der. Det er han. Det er ikke for at hænge nogen ud eller noget, men det er altså bare mange af hans ting. Der går her ikke så meget op i det der. Han skal bare lave nogle mega ukurrente maskiner, og ja. Og så har du en i din lektion 750, også en missing.
Det er noget sendt chat message. Jeg ved ikke, hvorfor den button, den lige skal ligge ind i Messengeren, men det har man nok lavet i som en smart future, at man kan skrive ved at trykke på den, når man sidder inde i maskinen, i stedet for at trykke T, når man spiller multigame. Og så mangler der en i Masio Falco 4600. For at sænke, det er for knappen til sænk. Der mangler en forklaring på. Kan jeg se. Og den næste, der kommer, det er New Holland TG 285. Det er noget blink. Til både, det er garanteret både højre og venstre, når den hedder bling. Det er noget. Det er også de farlige maskiner, der er færdige her. Det er ikke nogen af dem, der er fra Vestland i hvert fald, kan jeg sige. Med de navne der. Nå, pyt. Det kan rettes, det der. Vi kører videre. Og så er der noget invalid key 0 for input event. Objekt attacher. Og det er så, nu står der jo af, der står jo så objekt attacher. Og den der invalid key, det vil sige, den der key 0, den kan ikke bruges til det. Det kan vi også lige hurtigt gå ind og vise her igen. Mod description. Der står jo, hvad keys, der skal bruges hernede i inputbindingen, eller hvad keys, der ligger til det forskellige. Og det kan den altså ikke bruge key 0. Fordi der har du altså horn og alt muligt liggende, så den kan ikke bruges til det. Så den skal hedde key et eller andet. Så den kan man bare gå ind og, hvis der står 0, så laver den om til key, det skal stå med stort, og så underscores, KP med stort, og underscores, og så 0, så for eksempel, så man lægger den over på keypad 0. Det vil jeg gøre, eller 7 eller 9, eller hvad der nu lige er ledigt på den maskine. Nu kan jeg ikke lige se, hvad den maskine den har indvendigt. Så sådan er det. Videre. Nu fik jeg bladret lidt op igen, ja. Den har sgu op, det jeg kørte. Hvor kom vi til? Det var den der nede. Det var den her key 0, ja. Og så kan du se her igen, ikke? Altså, mission. Der er JCB'er. Og dernede, de der JCB'er, altså. Hvis jeg var dig, så ville jeg give de basøger, det koster at købe DLC-pakkerne. Så får du ikke de der fejl der. For der ligger fast track og hele pullejausen i til de JCB'er der. Og jamen der er jo mange. Det er JCB alle dem her. Alle de her fejl her, det er JCB. Alle sammen. Desværre. Så kommer vi til noget hernede, der er noget helt andet. De andre har vi sådan ved igennem. Error can't load resources. Og så står der C Peter users Peter dokumenter My Games Farming Simulator mods Wedgebridge Hill 2 script wait station vehicle Lua. Det vil sige, den Lua, den kan den simpelthen ikke læse eller loade. Og den står her så 3 gange. Så det kan den bare slet ikke. Så der er ikke noget. Den mangler den Lua der. Wait station Lua. Den mangler fuldstændig i din map. Og ja, det er jo både godt og ondt, fordi du kan nok finde en Wait Station Lua, eller Wait Station Vehicle Lua, men det er ikke sikkert, at den passer til den i din map. Så ja, det er lige lidt. Og så har du så, kommer vi så ned i Loading Manual Barrier Mod Blackie BG. Error not all prerequisites specializations in sewing machine are fulfilled.
Der må være noget summaskine i den der manual barrier mod fra Blackie. Det ligner ikke Blackie at lave fejl. Nå, der er i hvert fald et eller andet der. Så den loader simpelthen ikke den rigtige. Det kan den ikke gøre, når den mangler. Så kommer vi ned her. Warning. Shop description type machine type. Ja, det må den så ikke hedde. Det kan jeg altså hurtigt læse. Det er næsten det nemmeste. Det er også i moddisk. Åbne. Og hernede, hvor man har store og alt det her, der har man den der står. Der står i din, der stod så. Nå, nu røg jeg desværre op igen. Det var da pokkers. Nej, det står her. Nu se her. Der står sådan set, hvad du skal. Machine type. Det vil normalt stå hernede, hvor jeg har kategori stående. Det står der jo så også, at machine type skal laves om til kategori. Det er sådan set den eneste fejl, der er i den. Nu lukker jeg lige den der mod, det der mod, eller igen. Og det er i... Det er den der Big Back Lifter. Frontloader Big Back. Den skal simpelthen bare laves om. Det er altid modden, der står lige før fejlen. Hvis ikke den fejl, der står efter. Sådan er det nemlig. Der er et eller andet her, hvor der er skrevet noget sprayer ind i, som ikke bliver godtaget. Nå. Men det er ikke noget, der gør noget. Den gør altså ikke noget med, at den ikke er fulfilled. Det er smutting. Så den hopper vi lige let og elefant henover, for den er sgu lidt